Caius og Bactus. Af Torbjørn Ener, illustreret af forfatteren Gyldendal. Første kapitel. Glade dage. Der var engang en dreng, og det var Jens. Han havde tænder i munden, og det har vi jo alle sammen. Men i en af tænderne havde Jens et hul. Og i det hul boede der to småfyre, som hed Caius og Bactus. Det var måske nok nogle underlige navne, men det var også nogle meget underlige fyre. De var så bitte små, at man kun kunne se dem gennem et kraftigt forstørrelsesglas. Den ene var sorthåret, og den anden var rødhåret, og de levede begge to af søde sager, og det var der nok af. De sang og morede sig, og når de ikke sov eller spiste, så huggede og hakkede de i tanden for at gøre huset rigtig stort og fint og rummeligt. Men en dag syntes den ene af dem, at nu kunne det være nok. Nej, Caius, sagde han. Nej, Caius, nu har vi hugget og hakket og hugget og hakket. Nu synes jeg, vores hus er stort nok. Men det var Caius nu ikke enig med ham i. Vi må have det meget større endnu, sagde han. Du må huske på, at vi vokser og bliver større for hver dag, der går, sådan som vi går for i os af kager og karameller. Hæng du bare i, gamle Bactus. Mm. Ja, ja, så hænger vi der i igen. Men lidt efter slappede Bactus af og stod og sov i det igen. Han kiggede ud af vinduet, og da han så alle de hvide tænder, fik han pludselig en idé. Du, Caius, sagde han. Hvad er der nu? Spurgte Caius. Jeg tænker på, kunne vi ikke bygge os et hus til højt op i hjørnetanden der? Jeg kunne tænke mig, at det var meget rarere end nede i det skumle hul her. Du skulle hellere bruge forstanden lidt, lillebror. Du kan da nok forstå, at vi bor meget hyggeligere og fredeligere hernede. Tænk bare, hvis den væmmelige tandbørste skulle komme, sagde Caius. Men Bactus lå bare. Ja, skid det med tandbørsten. Jens børster jo aldrig tænder. Det skal du ikke være så sikker på, sagde Caius. Han har da børstet tænder en gang, kan jeg huske. En gang, ja. Men det er mange uger siden. Næh, vi kan være trygge her i Jenses mund. Ja, hvis du er sikker på det, så kan du bygge, hvor du selv vil, sagde Caius. Men jeg bliver nu boende her. Bactus stod længe ved vinduet og så drømmende op på den hvide hjørnetand. Der vil jeg bo, sagde han. Der bliver meget finere end her. Tænk på det, Caius, når vi bliver rigtig mange herinde, og når der kommer huse i alle tænderne, så kan jeg sidde som en konge i mit nye hus og kigge ud over hele byen. Det er slet ikke sikkert, at vi bliver så mange. Det kommer alt på, om vi får nok af søde sager. Og ved du nu hvad? Sagde Bactus. Vi får da så meget, at vi lige ved at revne. Ja, men sådan har det ikke altid været, sagde Caius. Jeg kan godt huske, dengang drengen bare spiste gulerødder og rugbrød føj for en ulykke. Jeg var lige ved at dø af sult. Du skal også altid snakke noget sørgeligt, Caius. Altid noget med gulerødder og rugbrød. Hej, der skal du se. Nu kommer der mad. Det er vel bare fuldkornsbrød, tænker jeg.
Nej, Karius. Nej, det er wienerbrød. Wienerbrød med et ordentligt lag sukker på. Bravo, bravo. Hej, hurra, hurra, hurra. For det slik, som vi to har. Mellem Jenses tænder sødt, flyder det med bolsespyt. Her er karameller små, og lakris og skibberskrå. Bolser røde, gule, blå. Wienerbrød med sukker på. Tralalalala, tralalalala, tralalalalala. Andet kapitel. 2 dage senere. De to småfyrer havde det godt, men tænderne var Jenses, og han var ikke så glad for de små kariuser og baktusser. For den slags småfyrer ødelægger tænderne, og ondt kan det også gøre. En hver, som har haft tandpine, ved, at det er noget af det værste, der er til. Det kommer der mere af og om i dette kapitel. Det foregår 2 dage senere. Baktus har bygget sig et hus oppe i hjørnetanden, og nu sidder han på altanen og hygger sig, mens Karius hugger og hakker nede i det gamle hus. Hallo, hallo Karius, er du dernede? Ja, du kan vel høre, jeg arbejder. Hvad laver du? Jeg bruger en underjordisk gang fra din tand over til min. Ja, det var en fin idé, sagde Baktus. Men, hvordan går det med dig deroppe? Spurgte Karius. Ja, her går det godt. Lige nu sidder jeg og nyder udsigten hvide bjergtoppe, så langt øjet rækker. Men hvad er nu det, der piver sådan? Spurgte Karius. Lad os høre, sagde Baktus. Det gør så ondt i mine tænder. Det gør så ondt i mine tænder. Og det er bare Jens, der klager sig, sagde Baktus. Kunne du høre, hvad han sagde? Ja, han sagde, det gør så ondt i mine tænder. Pev Baktus og gjorde nar af Jens, og så lå de begge to. Og Baktus lå allermest. Ja, jeg synes, Jens er en værre skrigeunge. Nu skal jeg drille ham lidt, sagde Karius. Nu skal jeg banke et sted, hvor jeg ved, det gør ondt. Hør. Og så bankede han på et sted allerdybest nede. Au. Kunne du høre noget? Spurgte han. Ja, han sagde, au. Au, sagde Baktus, og så lå de, så de måtte holde sig på maven. Gør det en gang til, sagde Baktus. Og Karius gjorde det en gang til. Det gør så ondt i mine tænder. Lå begge småfyrene. Du skal huske at børste tænder, Jens. Hvad var det? Karius var skrækket. Det var Jenses mor, sagde Baktus. Hvad sagde hun? Hun sagde, du skal huske at børste tænder, Jens. Det er frygteligt, Baktus. Tænk, om han kommer med den væmmelige tandbørste. Hvad skal vi gøre? Vi lokker ham til at lade være, sagde Baktus. Vi råber til ham, at han skal lade være med at rette sig efter sin mor. Vi råber i kor. 1, 2, 3. Du skal ikke rette dig efter din mor, Jens. Du skal ikke rette dig efter din mor. Han gør det alligevel, råbte Baktus. Jeg kan høre, at den fylder vand i glasset. Og der kommer den modbydelige børste. Hjælp, Karius. Hjælp. Hop, råbte Karius. Skynd dig herned til mig, for her er vi mere sikkerhed end op hos dig. Baktus sprang ned fra sit hus og kryb ind til Karius. Det var i sidste øjeblik,
for han havde kun lige fået bagdelen indenfor, da tandbørsten susede forbi, og vand og skum fossede ind til de to små. Føj. Pøj. Jeg bliver næsten kvalt af den mobile tandpasta, sagde Karus og hostede og spyttede. Og som det dog bobler og syder, sagde Baktus. Føj. Nå. Endelig hold den op, sagde Karus. Tror du, vi kan våge os ud nu? Spurgte Baktus. Forsigtigt. Forsigtigt, sagde Karus og lænede på døren. Åh, hvor sørgeligt, udbrød Baktus. Hvad er der? Alt er væk. Ikke den mindste bid mad. Han er tilbage. Ikke en smule. Alt, hvad der var sødt og godt, det er borte stort og småt. Børsten gik med hiv og sving. Og nu er her ingenting. Ingen bolsjer kan vi få. Ingen karameller små. Ingen mad med sukker på. Åh, hvordan skal det dog gå? Tredje kapitel. Hos tandlægen. Efter at Jens havde børstet tænder, blev det straks lidt bedre med tandpinen. Men helt godt blev det ikke, for hullerne var der jo. Hen på morgenstunden begyndte småfyrene at banke igen. Da var det, at Jenses mor fandt på et godt råd, og det handler det tredje kapitel om, hvor det foregår hos tandlægen. Hvorfor er du så vred? Jeg er sulten, svarede Karus. Der kommer nok snart noget lækkert, sagde Baktus. Det ser det ikke meget ud til. Måske skulle vi prøve at snakke med Jens. Sludder og vrøv, sagde Karus. Han har holdt op med at høre, hvad vi siger. Ja, men hvis vi nu råber i kor, så hører han det måske, sagde Baktus. Hvad skal vi råbe? Vi råber til ham, at vi vil have vin og brød. Ja. Lad os bare prøve, sagde Karus. Og så råbte de, vi vil have vin og brød. Vi vil have vin og brød. Luk munden op. Hørte du noget? Spurgte Karus. Ja, der var en mand, der sagde noget, sagde Baktus forbavset. Hvad sagde han? Han sagde, luk munden op, sagde han. Det var da mærkeligt, sagde Karus. Måske var det bæren, som sagde, at Jens skulle lukke munden op, sagde Baktus glad. Måske er der hjulpet, vi råbte. Se, nu lukker han munden op. Jeg håber, der er godt med sukker, sagde Karus. De ventede lidt, men der kom ingen mad. Så blev Baktus utålmodig. Sig mig en gang, hvad er meningen med det her? Hvor længe skal han sidde og gabe der, før der kommer noget? Føj, hvor bliver her pludselig lyst, sagde Karus. Det er som om hele solen kommer herind. Kryb op og se, hvad der er i vejen. Baktus klatrede op på skuldrene af ham og kiggede over kanten af hullet. Kan du se noget? Spurgte Karus. Det er en stor rund lampe lige uden for munden. Den er 10 gange større end solen. Er der mere at se? Spurgte Karus bekymret. Ja, der står en mand. Men ved kittel, sagde Baktus. Føj for en ulykke. Så er det tandlægen. Er tandlæger farlige? Tandlæger, ja.
Det er det værste, der findes. De dødlægger vores huse og stopper hullerne til. Åh, Karius, jeg er bange. Hvad er det, der brummer sådan? Spurgte Karius. Det er noget stort og fælt og blankt. Noget, som brummer og snor rundt, sagde Baktus. Fy da, så er det et bord. Det kommer nærmere og nærmere. Hvad skal vi gøre? Hjælp, det kommer herhen. Vi må flygte. Kom, Baktus. Kom. Baktus hoppede ned, og begge småfyrene løb længere tilbage i munden. Og der stod de bag den aller eneste tand og så forfærdet på alt det, der skete. De blev vredere og vredere. Se, Karius. Nu bor han i vores huse. Jeg er så rasende gal i hovedet. Skal vi løbe hen og bide i bordet? Spurgte Baktus. Det går ikke, sagde Karius. Det er for hårdt. Vi kan bide ham i fingrene, sagde Baktus. Det hjælper ikke. Vi kan hoppe op i munden på ham og banke i hans tænder, råbte Baktus. Han var gal. Man kan ikke slås med tandlæger, Baktus. Gid der ikke var nogen tandlæger i hele verden. Se, nu spurgte han med vand. Sådan noget dumt pjat, sagde Karius. Se, Karius. Nu stopper han hul i hjørnetanden til mit fine hus. Nu løber jeg hen og bider ham. Stop, Baktus, stop. Han skyller dig bare ud. Se, nu stopper han også dit hus til, råbte Baktus. Karius var lige ved at det revne af raseri. Vil du så holde op med det der? Hej, du tandlæge, vil du så holde op? Han hører ikke, sagde Baktus. Han vil ikke høre, sagde Karius. Og nu er det for sent, sagde Baktus. Nu er han færdig. Der lå mit fine hus med udsigt og det hele. Nu er der ikke noget hus mere. Og her var min store hule, sagde Karius. Den er også væk. Ikke så meget som det mindste lille bitte hul er der tilbage, sagde Baktus. Hvor skal vi bo i nat? Tanden her er blank og glat. Han var hæslig, fæl og ond. Ham der ordnede Jenses mund. Ej, det mindste hul vi ser. Her er ingen bolcher mere. Vi er trætte, begge to. Men har intet sted at bo. Sidste kapitel om aftenen. Jens gik hjem fra tandlægen. Han var lykkelig, fordi han ikke havde huller i tænderne mere, og fordi tandpinen var forsvundet. Men hvordan gik det med de to små? Med Karius og Baktus. Det gik ikke så godt. Og i sidste kapitel skal vi høre, hvordan det gik dem til slut. Det er dårlige tider, Baktus. Ja, det har du ret i. Det er dårlige tider. Ingen søde sager og ingen steder at bo. Ingen søde sager og ingen steder at bo. Føj. Måske skulle vi prøve at sove her i hjørnet i nat, sagde Baktus. Jeg er alt for sulten til at sove. Se der, råbte Baktus. Nu lukker Jens munden op. Måske kommer der noget godt. Jeg tvivler på, at der kommer noget godt, sagde Karius. Hvis du støtter mig lidt, så skal jeg kravle op og se efter, sagde Baktus. Karius hjalp ham op. Og Baktus kiggede over kanten. Kan du se noget? Ja, jeg kan se. Det er frygteligt. Hvad er der? Spurgte Karius.
børsten. Tandbørsten nu igen. Baktus kryb ned igen lige så hurtigt han kunne. Hvad skal vi gøre? Ingen huller at krybe ind i, sagde Karius. Ingen huller at gemme sig i, sagde Baktus. Jens, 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 lad være, lad være, råbte begge småfyrene. Vi skal aldrig plage dig mere. Vi lover, vi skal aldrig plage dig mere. Vi må gemme os, Karius. Jamen, hvor, sagde Karius. Og i det samme kom børsten susende, så det skummede. Hjælp, hjælp, børsten tager mig, råbte Baktus. Hold dig fast, Baktus. Jeg kan ikke, jeg kan ikke. Hjælp, hjælp. Skrub af, din dumme børste. Hjælp, hjælp. Men det hjalp ikke. De havde ingen huller at gemme sig i mere, og derfor blev de børstet ud af munden sammen med tandpasta og vand og skum. De faldt ud gennem røret og gled langt ud i det store dybe hav, og der sejlede de omkring og leder efter et andet tandhul at krybe ind i. Det var måske nok lidt synd for Karius og Baktus, men der var en, der var glad for, at det gik, som det gik. Og det var ham, der havde tænderne, og det var Jens. Se, det var historien om Karius og Baktus.